Warning. Dette er bare for sjov. Mit navn er Hansen. Kop Hansen. Som du nok kan se lige der. Ja. Jeg vil sprænge mine bomber! Ja, det er Panodil til de små børn i Afrika. Nå, men jeg skal ud og sprænge min bombe. Jeg vil sprænge Danmark. Jeg har fået en sag. En terrorist vil sprænge Danmark. Jeg skal nok få børn med ham. Den gruppe, de følger efter mig. Ah! Okay. Jeg slagter dem. Hvor er den terrorist henne? Jeg hader myrer, mand. Dumme myrer. Jeg skal også plante min bombe. Hvad er det, jeg hører? Er det Jesu fødsel? Myrer, mand. Hvad? En myre? Nej, en bøge! Han er smart, mand. Det var den bandit. Nu er jeg. Registration failed.